Vi kører. Jeg håber, I brækker jer hele natten. Er I i gang? Vi er i gang. Hvor fanden sidder du? Men det skal du Det er fint. Og nu kan du med. Ja, ja. Ja, Anders med. Hvad fanden? Det er min gode bukser, der er for satan. Nutteren. Ja. Her igen. Her igen. Velkommen til Chili Special 2.0. Special. Der er nye regler. Ja. Når vi har spist chili, så skal der gå mindst 2 minutter, inden man må tage noget af sin mælk, eller ymer, eller hvad fanden man har med. Ja. Og det var så 2 minutter. Så jeg altså ikke så meget af den her store røde satan i munden. Det gør jeg heller ikke. Og der skal deep throats. Ja. Jeg kan godt lide, at du siger, og så skal der deep throats, og så bliver der slukket lys. Nu regner godt ud. Og nu går... Det var lige efter vi begyndte at sætte, og så gik den hurtigt ud. Og der er jo en regel der, det er med, at man bliver... Er du begyndt? Nej, jeg skulle knække den, fordi det er i øjnene. Hvor fanden sidder du? Men det skal... Det starter. Det er bare. Ja, okay. Jeg er ikke engang Skal vi spise spidsen? Nej, du... Skal vi bare klæde over, så bide til at støtte? Jeg prøver, du gør det, så kig på det, mens du gør det. Enden. 3, 2, 1. Hvor fanden sidder du? Men det skal... Ej, hvor den er ulækker. 2 minutter. Ej. Det var sjovt. Det begynder godt allerede at sprede sig. Hvad så? Fuck, det smager røv. Men det smager virkelig dårligt. Ej, jeg kan ikke klare smagen af det her. Nej. Det kan det ikke. Der er fandme stærk alligevel. Ja. Det begynder ret meget hurtigere end de andre. Ja, faktisk. Du var ikke med til de andre. Nej, men jeg kan godt se, hvad jeg reagerer sidste gang for helvede. Uha. Så er det mere løst, yes. Ej, jeg hikker det. Ej, det smager lige så dårligt som det andet. Bare åbne. Nej. Der er under 1 minut. Hvor kæft, hvor jeg havde... Det er sugte. Jeg har også lugtet. Der er gode. Spætter. Kan I ikke hente med den så? Nej. Jeg ved ikke, 5 kællinger. Jeg skal ikke tage resten i stedet for. Ja, lad os tage en videre. Hvor er det? Har du smidt væk? Nej, men det tog det. Den er... Du sidder og græder jo. Så nu kom chilikornen rigtig selv. Det brænder næsten her. Jamen, punkter var der helt afsindigt vildt meget. Det smager også dårligt. Og så snakker du med den her gang. Ja, jeg skal spise mere end de andre her. Vil du have mere? Vil du have mere? Hele på en gang. Ja, men så giv mig forældre mere. Kom her med det. Kom så, giv ham. Så kom der kællinger. Ja, ja. Skal ikke lade. Frø. Jeg er klar med her. Nej, det duer ikke. Nu er det nu. Nej. 30 sekunder. Nej, du bliver bare... Det er 30 sekunder. Okay, det var ned i de der. Hvorfor er det slemmere? Var det virkelig så slemt? Det kom der det samme der, altså meget dårligt hele tiden. Okay. Claus, inden jeg gør noget, så skal vi lige gøre sådan, så vi kan få et sigt. Okay? Okay. 10! Nej. Det var 10 sekunder. For Mine ører, de klør. grunden til, at det var 2.0, det er fordi, at vi har... Drik mælk først. Ja, for helvede. Nej. Grunden til, at vi har sagt 2, det hedder 2.0, det er fordi, vi lige har taget noget surstrømning med, vi lige skal prøve i samme ombæring. Den knockout er klar. Vent den vej. Åbn den vej for helvede. Så lige min telefon væk. I bliver her! Det var aftalt. Sæt dig ned. Åbn den vej. Få lige drejet. Du sætter dig op. Hvad med kameraet? Jamen, du kan godt glemme det. Nej, så prøver vi så komme ud på kameraet. Er I klar? Ja. Ja. Thomas, du skal åbne den. Man kan ikke lukke noget. Nej, jeg kan ikke åbne den. Thomas, åbne den. Nu kæft, Claus. Anders! Okay, kom så, vi åbner den over der, for jeg er for helvede. Kom der, bøtter. Ej, det lugter en sur, du ved nok. Anders, kom nu her. Men ikke. Jeg har ikke lyst. Du skal.
tid der. Ja, det er meget godt. Må vi gerne drikke noget nu? Anders! Herop! Min læber de brænder af helvede. Må jeg ikke noget nu, eller? Jeg fik det hele. Okay. Jeg har ikke drukket nu. Penge! Hvor er det efter, mand? Ej, det er det kloakvand for helvede. Kloakvand er lækkert i forhold. Come on, Søren, you can do it. Det er bare brænder af helvede, det mand. Jeg vil så værst faktisk, hvor meget det brænder min mund. Okay, det er Henrik. Jeg har fået... det lugter der. Det stinker endnu værre. Det er ud, mand. Det bliver med lugt. Ej, fuck, så klamt det er. Jeg har ud over det hele. Hvad smager? Kom så, kælling, og det vil være tid. Andersen drikker. Hvad? Hvor mange har brækket sig indtil videre? Hold din kæft 4 gange. Okay. For helvede! Jeg brækker 4 gange. Lige pulsen. Nej, ikke der. Okay, lad os gå. Ikke lige nu. Okay. Anders, jeg kan lige trappe mig og give bare en rekyl i køben i stedet. Nej, der kom. Hvor brækker sig med? Hvor brækker sig? Så er der plads til en surstrømning. Jeg har lavet skridt med surstrømninger, klar? Nej, jeg ikke med det. Ikke kast. Okay. Ej, hvor sent. Det er simpelthen Hold dig fra mig. Hold dig, du skal ikke. Det kan jeg ikke der. Okay. Hvis jeg tager en bid af den her. så tunge kysser, vi tog aldrig med. Det er helt sikkert. Det er det vise. Fuck, hvor det skal klamme, mand. Yes. Hvad er Anders? Kom så. Anders, kom nu her. Nu kom lugten igen. Jeg har brækket mig 4 gange nu. Claus, kom så. Ja, jeg står lige og holder øje med den. Ja, det er fint. Okay. Hvis jeg spiser et stykke der, så skal jeg fandme. Ja. Yes. Nej. Du starter med hælen. Ulækkert, Thomas. Hold kæft, du skal ikke brække dig her. Satan, det står der lort. Det smagte en blanding af saltvand, kloakvand, helt facis og en meget, meget gammel ubasket fisse. Det er mit bedste gæt på, hvordan surstrømning smager. Og så er der godt krydder i hvert fald, for hold kæft, hvor den brænder. Jeg fik et eller andet vand i mit baghoved. Hvor fandme ikke det der. Nej, det er det vise. Okay, ja. Optag det igen. Ja. Kom så, Claus. Anders! Nej. Nej, det lugter! Føj, hvor er det lækkert. Hold kæft, det lugt, mand. Den filmer stadigvæk. Ja, ja. Det gjorde jeg ikke, det der. Skal vi have en... Fik jeg den i munden, eller hvad? Kæft, jeg kan godt se, den er der bare stadig lugt der.
Skal vi have en